Goddag YouTube, det der er Felix KC. Og i dag skal vi se mit marsvin. Se, er den ikke cute? Den er cute. Det siger hej, godt. Det siger hej. Hej. Kan du sige hej? Kan du sige hej? Det er Gonzo. Så vi kan se, at han er lille og tyk. Jeg tror, han bliver overvægtig, jeg ved det ikke. Og så her har vi nogle gulerødder. Det vil vi lige teste. Vi skal lige skære dem over med en kniv. Bare lige stille lidt til øjnene. Kan du det? Kan du underholde folk? Kan du virkelig underholde folk? Vil du ikke have det? Som I kan se, er Gonzo en forvokset lille pelsdyr. Han er en sjov og rar lille Gonzo. Men det ser ikke ud til, at han kan lide den der. Det ser ikke ud til. Nå. Kan du sige hej hej Gonzo? Kan du sige hej hej? Hej hej til YouTube. Gonzo, kan du sige hej hej? Hej hej til YouTube. Du siger hej hej til YouTube. Hej hej. Du siger hej hej. Du siger hej hej. Jeg så bare, vi siger hej hej. Hej hej.